Hvad laver du, Alex? Så lige at tegne, Mathias. Hvad tegner du? Hvad fuck er det? Det ved jeg ikke. Der har været en del snak på det sidste om, at det er flagermus, der har spredt den coronavirus, som laver en masse ballade ude i verden nu. Og det vil jeg lige komme lidt ind på her og lige snakke om, hvorfor er det, man tror det, og hvordan er det egentlig med flagermus og vira? Så flagermus er såkaldte reservoirs for vira. Det vil sige, at de har typisk disproportionelt, altså rigtig mange vira i sig i forhold til andre dyr. Der er særlig en gruppe flagermus, som hedder hesteskonæser, fordi at deres næser ligner små hestesko, hvis man ser dårligt. De her hesteskonæser, de har utrolig mange vira i sig. Man lavede en test af nogle hesteskonæser, man fandt på et marked i Kina, hvor man lavede det, man kalder en anal swab, hvor du tager en flagermus, og så tager du en vatpind og lige kører over numsen på den. Og 84% af de 59 flagermus, man lavede det på, de havde en coronavirus i sig. Vel at mærke, ikke nødvendigvis den coronavirus, som er i verden nu, men en virus af coronatypen. Det man også kalder SARS-beslægtede coronaviruser. Mellem 2013 og 2018, der har man fundet 47 forskellige coronaviruser kun i flagermus. Så de er altså ret godt dækket ind lige på den front her. Der er særlig en flagermus, som har utrolig mange coronaviruser i sig. Og det er en hesteskonæse fra Kina, som på latin hedder den Rhinolophus scenicus. Og på dansk, der ved jeg sgu ikke lige, hvad den hedder. Jeg ved ikke, om den har et dansk navn endnu, det tror jeg ikke. Men alene, på dansk hedder den måske Morten. Alene den her flagermus har man fundet 30 forskellige coronaviruser i. Jeg siger coronaviruser og coronavira, som det passer mig. Man må godt sige viruser. Det er bare lidt mere rigtigt at sige vira, men det kan godt være svært nogle gange at bøje ting på den måde. Ligesom octopus og octopi. Det ene lyder som en blæksprut, og det andet det lyder som noget, du spiser. Som en tærte, ikke? Så kan jeg lige tænke på det. Der er en ting, der afgør, hvor mange vira en flagermusen har i sig, lader det til. Det er noget, der hedder sympatri. Det betyder, det er sympatri, altså. Flagermus, der deler udbredelsesområdet med mange andre flagermus, det er dem, der har flest vira i sig. Og det skyldes, at et flagermus godt kan dele grotte. Hvis for eksempel... Nu tegner jeg lige her. Følg med her. Stay tuned. Jeg tager mig god tid. Jeg tager mig præcis den tid, jeg har lyst til. Kan du på toilettet imens? Nej. Hvis vi forestiller os, at vi har fire forskellige arter af flagermus her, som har deres udbredelsesområder, som helt tilfældigvis er fuldstændig cirkulære, så har den her, den deler udbredelsesområdet med en art. Den her deler udbredelsesområdet med en art. Det gør den her også. Men den i midten, den deler så udbredelsesområdet med tre forskellige arter, fordi de overlapper med dens område. Så der er en stor chance for, at lige præcis den her flagermus, der er lige her, som kunne være den hesteskonæse, jeg snakkede om før, den har flest vira, for den er så at sige mest lemfældig med sin færden med andre flagermus. Lige for at minde jer om, hvordan at coronavirer eller viruser, de ser ud. Så sådan her. Det er en til en fuldstændig korrekt tegnet, det her. Det her, det er den mauritianske korthalede flagermus. En lille flagermus på Mauritius, som... Jeg ved sgu ikke, om den bærer coronavirus, om den er smittebærer, men jeg tvivler. Det her, det er Dajax frugtflagermus. Det er det eneste pattedyr, som jeg kender til, hvor at hannen lakterer, altså producerer mælk. Det er derfor, jeg tegnede en lille penis, en lille diller, og også nogle små madder, nogle små bryster der, som laver mælk. Den lever over i Sydøstasien, over på en eller anden ø, jeg ikke husker, hvad hedder. Det kan godt være, at måske den bærer noget smitte for en coronavirus. Hvem ved? Det er ikke enormt store. Nej, det er ikke så slemt. Den der har sådan en vingefang. Jeg tror, det er lige omkring en meter. Men de vejer ikke så meget, og de har meget tynde knogler. En meter? Mm. Det er stort. Så har vi vist ikke set noget, der er 2 meter. Hvorfor kan flagermus så bære, rundt på vira på den her måde, uden selv at blive syge? Det kan de, fordi at flagermus, lader det til, har et enormt stærkt immunforsvar. Deres immunforsvar er helt op på duberne. Det er hyperaktivt. Hvorfor det er det, det ved jeg ikke, om man ved. Måske er det, fordi at flagermus lever i så store flokke. Der er for eksempel en art af flagermus, der lever i flokke på op til 50 millioner individer over i den brasilianske frihed flagermus. Der er en grotte over i Texas, hvor de har en flok. Bracken Cave hedder den. Grotten altså. Der har de en flok, som vist nok er på 20 eller 30 millioner individer af flagermus.
som ligger og op og ned af hinanden og sover hele dagen. Og hvis de skal ligge så tæt på hinanden, så er det nok meget godt at have noget, et godt immunforsvar. Fordi hvis der først er en flagmus, der er lidt forkølet, så bliver de jo forkølet alle sammen ellers. Ikke? Flagmus forkølet. Det er bare en tanke, jeg har om, hvorfor at de har det her immunforsvar. I hvert fald, flagmus immunforsvar, det er så godt, så de virer, de får ind i kroppen. De skal kæmpe for at overleve derinde. Og når de har kæmpet ind i en flagmus, så er de blevet ekstremt kampdygtige og stærke, fordi de er op imod et immunforsvar, der er virkelig godt. Når de så kommer videre fra flagmusen og inficerer for eksempel en gut på 72 år fra Kolding, der hedder Carsten, som har røget lidt for meget i løbet af sit liv, så er det ret nemt, fordi de er vant til at slås mod et immunforsvar, der er meget stærkt. Og så kommer de til et immunforsvar. Og sådan en 72-årig gut, der hedder Carsten, som har røget for meget, og det er ret svært. Hvad gør man så nu, hvor at flagermus de flyver rundt og bærer på så mange virer? Det smarteste at gøre, det er nok at lade de her flagermus være. Der har været så mange advarsler i forskellige videnskabelige artikler de sidste 15 år, om at man skal ikke komme for tæt på dem, og man skal bestemt ikke spise dem, og sådan, fordi de bærer på alle de her virer, og de her virer, de er farlige for os, meget mere farlige for os også, end de er for flagermusene. Så man lader dem være. Du lader være med at koge suppe på flagermusene, og du lader være med at gå ud og fange vilde flagermus og nus med dem, og du lader være med at kysse vilde flagermus, fordi så bliver du, så er der stor chance for at blive syg. Man spørger måske også, hvorfor har man ikke gjort noget før? Hvis man har vidst siden 2003, hvor at der jo var SARS, og man begyndte at virkelig undersøge det her. Hvis man siden da har vidst, at flagermus bar på så meget smitte, hvorfor har man så ikke gjort noget? Hvorfor har man ikke kommet ned og har sagt, hey, lad lige være med at fange de her flagermus? Grunden til, at man ikke har gjort noget, det er, at det er ret komplekst at håndtere den her slags problemer og oplyse om de her ting i mange af de her lande. Hvis man tager de afrikanske lande syd for Sahara, så har de en del at bakse med. Der ligger de mest fattige lande i hele verden, og der er lande, hvor en stor del af befolkningen kan ikke læse, og de har alle mulige andre sygdomme. Så hvis du kommer ned og siger, hey, vidste du ikke, at der er den her videnskabelige journal, der har skrevet en artikel i 2005 om, at du skal stoppe med det, du gør her, så kigger de nok på dig og spørger, hvorfor du er så dårlig til at føre en samtale om helt almindelige ting. Man kommer nok til at gøre noget mere nu. Nu har vi ligesom haft Ebola over i den vestlige del af Afrika, som var en ret hissig virus, der fik dræbt en del mennesker og heldigvis ikke spredt sig for meget. Vi har haft SARS i 2003, og nu har vi så haft den coronavirus, der haver nu. Man kommer nok til at gøre et eller andet. Der har været lidt snak om, hvorvidt at smitten kommer fra andre dyr end flagermus, f.eks. skildyr eller slanger. Det kan godt være, at den gør det, at de her dyr, de også har nogle iboende virer i sig. Men den måde, det højst sandsynligt er smittet på, det har været flagermus, der har været fanget og puttet på et, og været på et såkaldt wet market. Et af de her illegale, eller semi-illegale markeder, der er i store dele af Sydøstasien, og specielt i det sydlige Kina. Og når sådan en flagermus er inde i et meget lille bur, tæt på en masse andre dyr, og stablet ovenpå dem, så tisser den, og den laver pølser, og måske en flagermusehoster eller flagermusnyser. Og så bliver de andre dyr, der er omkring den, smittet af den her vira, den render rundt med. Hvis du tager en flagermus, og du koger suppe på den, så kommer du højst sandsynligt til at smadre mange af de vira, som har siddet på den. Vira kan ikke overleve i en kogende substans. Du har håndteret flagermusen, før du putter den i suppen. Og ligesom at du kan blive smittet af corona ved at røre ved et dørhåndtag, der er nogen, der har haft nogle coronaspytdråber på, så kan du også blive smittet med corona ved at røre ved en flagermus, der har coronavirus. Specielt hvis du kommer til at røre den i numsen, eller på munden, eller på dens lille flagermusnæse, der ligner en hestesko, hvis det er en hestesko-næse. Flækkermæs. Batman hedder Letterlappen i Norge. Er det helt? Tror du ikke, den er der? Så herfra og fremover, der kommer det til at handle om andre naturlige fænomener og andre dyr, med mindre der dukker et eller andet op, der er så interessant, vi ikke kan lade det være. Stay tuned. Stay tuned. Stak af tønde. Stay tuned af. Skål, min ven. Boom, så er den der. Der har været en del snak på det sidste om, at flagermus har spredt.